Hej, nu vil jeg vise, hvordan man laver en rygsæk med tibetansk afslutning. Det her er en kortviklet. Finder lige midten først, her. Og så skal man lige have sin baby op på ryggen. På den måde, man foretrækker det. Jeg foretrækker at gøre sådan her. Godt. Det jeg så gør, det er, at jeg lige sørger for, at den her kant er godt ind under hans numse. Så tager jeg de her op over skuldrene. Trækker lige den ene side, fordi den var lidt længere. Der. En putmus. Godt. Så tager vi her helt op over skuldrene. Jeg strammer den øverste kant rigtig godt ind. Sådan. Så skal vi lige have om bagved. Først uden for hans ben. Bagefter ind under hans ben. Sådan her. Her har vi et kryds, hvor han sidder meget sikkert. Så er vi foran. Så skal vi lige have lavet den tibetanske afslutning. Så kan jeg godt rette mig lidt op. Der tager man så stroppen fra denne her side. Kører ind under herover. Og stroppen fra den anden side. Så ind under herover. Så lang tid. Sådan. Og så tager vi lige binder en knude. Lige med på der. Så. Færdig.